jeg vil gerne ud i rummet. Same boy. Hallo, det må jeg så ikke. Lad dem nu bare gøre, hvad de vil. Ja, lad os nu bare gøre, hvad vi vil. Lad mig lige. For helvede. Sådan der. Sådan, der. Lad mig også lige få dig her julebronzer. Jeg tror så godt, så jeg kan komme ud. Anna-May. Sådan der. Pas på, fighter. Kommer lige. Ja, sådan her. Jeg sparker døren. Sådan der. Shit. Hej, Gemmer. Hej. Ja, så kommer også lige med. Au, for helvede. Au. Hvad fanden laver de? Nå, jeg har ikke tænkt mig at gøre noget ved det. Her kom deres nu vores vej. Ja, hvad vej? Ja, nu er hestene væk. Der kommer måske en par tog, hvis vi kan finde dem. Hvis ikke, der kommer en par tog, så er de nok væk for evigt altid. I ses. Ja, husk lige at subscribe, hvis I har lyst. Miss Murs. Jeg tjener jer.